jeg er Frø. Og jeg er Mester Hund. Og det her er dyreskuespil nummer 3. Juleaften! Glædelig jul, Mester Hund. I lige måde. Her er gaven fra mig til dig. Mange tak. Her. En Barbie-dukke. Den har jeg ikke set komme. Nå, her er din pakke. Nej, Barbie-dukke. Den er jeg glad for. Hej Carla. Hej. Glædelig jul. Det her er min gave til dig. Tak. Den er flot. Elsker dig. Den her er fra mig til dig. Mange tak. Nå, en smuk rød blomst, hvor jeg var glad for den. Slut.